Så er det sjovt at være her, og godt mærke, at der er run på allerede, og mange, der glæder sig til en fed weekend, og det gør vi også. Og vi har selvfølgelig kun øjnene på kampen i morgen. Vi vil rigtig gerne i den finale søndag. Vi havde et stort mål om at komme hertil. Det har vi klaret på flot vis, men nu vil vi også have mere, og jeg synes også, vi er bedre hold end Kielce, så vi vil rigtig gerne spille finale på søndag, og gerne vinde det hele, hvis vi kan. Jeg synes, vi har kvaliteterne, men jeg kan også se, at de andre hold er dygtige, så vi har forberedt os godt og er klar til at starte med at slå Kielce. Det er i hvert fald første step på vejen. Jeg var lige inde at se hallen også første gang, jeg er her. Jeg glæder mig virkelig til at mærke suset i morgen.